Det er hårdt, men det er kraftedeme skæg. Det, der var sjovt og så hårdt, var 80'er-festen i Bøgeteltet på Hede Rytmer fredag aften. Her kunne man møde DJ's, bartender og tjenere fra Brodisk og Jorden. De to helt store 80'er steder i Silkeborg. Og som man kan se her, blev der virkelig gået til den. Og ifølge dem, der var med i 80'erne, var det fantastiske steder. Det, der var fedt, det var det sammenhold, der var. Jorden, det var sådan lidt det ældre publikum, og Brodisk, det var sådan mere yngre mennesker, der kom derovre. Men man gik altid på Jorden og spiste og festede også derovre en gang imellem. Og alle pigerne fra Jorden, når de lukkede derovre, hvis vi havde længere åbent, så kom de over til os og festede også. Så vi havde et rigtig godt sammenhold, og det har vi så prøvet at genopleve ved at holde fester en gang om året. Og så har vi så valgt at lave den her sommerfest også, som er ret fedt. Det var ikke kun de gamle personaler, der var mødt frem. Også mange stamgæster havde fundet vej til Hede Rytmer denne fredag. Det var fantastisk at komme gående ned på pladsen, og så kommer der 100 mennesker og krammer ind og siger, hej, hold kæft, hvor er det fedt at se dig, og man har ikke set det i 20 år. Altså, det er helt kanon, altså. Det er vildt. Der er folk, der er kommet hjem meget langvejs fra for at være med her i aften. Og det er sgu ikke lønnen, det bærer lønnen i sig selv, at det er sjovt, fordi det er sgu ikke af økonomiske grunde. Det er ren fest og ballade, at vi lige har mødtes 12 mand her i aften, som kender hinanden fra midt-80'erne. Jeg holdt i efteråret 86. Det er nogle dage og nogle kilo siden. Det er der også for de andre. Spørgsmålet er så, om der bliver Hede 80'er Rytmer næste år. Hvis de spørger næste uge, så siger jeg nej tak, det ryger jeg sgu ikke på. Hvis de spørger næste år, så kommer vi hele kylderen igen. Det tror jeg godt, jeg så er lov.